Det kan godt være lidt svært og samtidig lidt irriterende, når man skal udskrive en folder fra sin PC. Men derfor har jeg lavet den her lille video, hvor det allerførst man gør, nu er der tale om en pdf-fil, så man går op, det gør man i alle tilfælde, op og siger filer, og så går man ned på udskriv. Der kommer herefter en dialogboks op, og der går man over på egenskaber. Heroppe ved egenskaber, der skal den stå på normal udskrivning under opgavetyper. Papir, der går man ned, og så siger man magasin, gå ud og vælger magasin 1. Det står der. Så går man over på 1 til 2-sidet og siger 2-sidet. Efter behandling, der står jo nu ingen hæftning og ingen holdning, men der skal jo meget gerne være noget foldning og hæftning og alt muligt. Så vi går ind her og klikker her og siger pjecer. Og så går vi over her og siger pjece, foldning og hæftning. Og da der taler om en pdf-fil, så går vi ned og siger nej ved pjece layout. Havde det været en Word-fil, så skulle der have stået pjece layout. Herefter, ja, så er der jo sådan set ikke andet at gøre, end at gå ned og så sige OK. Herefter, så siger vi herop, vi har det hele i orden, så vi kan gå ned og her sige OK. Alt er godt. Det sidste, vi så mangler, jamen det er, at herover ved sideskalering, der skal der stå udskrivning af hæfte. Og så prøver vi at tage en prøvekopi, inden at vi bestiller de 80 foldere, vi har tænkt os. God fornøjelse.